Danmark mangler succesfulde iværksættere. Danmark skraber bunden blandt de lande, vi sammenligner os med i verden, viser den internationale såkaldte rapport. Vi ligger på linje med kriselande som Italien og Spanien. Det handler om at skabe iværksættere. I Danmark er det kun omkring 5% af befolkningen, der prøver at starte egen virksomhed. Holland, Østrig og Storbritannien skaber nærmest dobbelt så mange iværksættere, som vi gør her i landet. Nu fortsætter vi vores iværksætterserie. I dag skal vi møde Magnus Kjøller, der som ung flyttede fra Bornholm til Aalborg, og her har han fået succes som iværksætter. Se her, hvordan man tjener til sin første Lamborghini og en Bentley. Magnus Kjøller vil have flere iværksættere i Danmark, og der er én effektiv måde til at nå det mål. Man skal ud og sælge drømmen. På samme måde som Danske Spil, de er ude og sælge drømmen om at vinde den store million, så skal man aktivt ud og markedsføre det. Simpelthen få skabt den her idé om, at det er fedt at være iværksætter. Han har selv startet virksomheden CM Network fra bunden, guldægget af PointShop, hvor mere end 7 millioner brugere i Europa får gratis varer mod at deltage i konkurrencer og spørgeskemaer. Lige nu står vi udenfor ved min garage, hvor jeg herefter jeg flyttede ind, fik revet garagen ned og bygget en på små 100 kvadratmeter op igen, så der kunne være plads til mine biler. Forretningen giver ham et større tocifret millionbeløb hver eneste år. Millioner han blandt andet bruger på sin store passion. Jamen, det er en Cadillac Escalade. Jeg tænker, er den god nok til Obama, er den måske også god nok til mig. 3 tons ren ondskab, som kan forcere det meste danske vejr. Så er der Lamborghinien, en bil, der koster ham omkring 50.000 kroner om måneden. Gallardoen, det er jo min drengedrøm. Og det er jo måske meget sådan et godt eksempel på, at hvordan succes kan materialisere sig i noget fysisk. Jeg har altid gerne kunne tænke mig en Lamborghini. Det startede helt tilbage dengang, man havde billedet på barndomsværelset til at hænge, og så snart jeg havde råd, så gik jeg ud og købte sådan en. Fantastisk. Og så er der Bentley'en. Den er behageligt dejligt afslappet, når man vil det, og den har lidt fanden i voldskeds i sig, når man også bliver om det. Så det er sådan lidt en Dr. Jekyll and Hyde. Virksomhedens succes har givet ham frihed. Frihed til at ansætte en assistent til at gøre alt det kedelige. Jeg er meget fokuseret på at gøre det, der gør mig glad. Og det gør mig ikke særlig glad at skulle stå i kø i en eller anden butik, eller at pakke julegaver ind, eller at tanke op, eller at research på noget kedeligt materiale. Så det er en kæmpe hjælp i min hverdag at have en højre hånd, jeg på den måde kan give de her opgaver, så jeg kan fokusere på det, der i virkeligheden driver virksomheden fremad. Næste skridt for Magnus Kjøller er at få CM Network til at vokse endnu mere ude i verden. Samtidig prøver han altid at finde nye projekter. Der er ikke noget, der bare for evigt, og de succeser, jeg har i dag, jamen, det kan være, at de i morgen de lurer af. Det er også derfor, det er vigtigt hele tiden at sætte nogle nye både i søen. Det er ikke alle, der vender tilbage, men dem, der gør, de er måske lastet med guld. Og med lyden af en Bentley var det alt for 17.